Ej, Alina er en død pølse. Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave en Get With It With Me, fordi at, det er mega lang tid siden jeg sådan har siddet foran kamera og ligesom snakket til jer. Eller det er det faktisk ikke, men det er lang tid siden jeg ligesom har siddet og sådan snakket omkring, hvad der ligesom sker i mit liv og sådan noget. Så jeg tænkte, jeg godt gad at lave sådan en video her. Og ja, nu skal jeg lave en Get With It With Me til juleaften, fordi det er som sagt juleaften i aften, og jeg glæder mig sindssygt meget. Og der kommer selvfølgelig, hvad hedder det, et julegavehul som. Yes. Men ja, jeg har lige været i bad, så tænkte jeg lige, at jeg vil lave sådan en video, hvor jeg laver make-up. Så lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Så jeg starter lige først med at... Ja, så er lige med at redde mit hår ud. Og jeg har faktisk lige spejl her. Jeg lige sjæler her, så jeg ligesom lige kan se, hvad jeg laver. Vi skal holde juleaften herhjemme sammen med min moster, min onkel og mine to kusiner faktisk. Så det bliver ikke det helt vilde. Eller jo, det, jo jeg glæder mig selvfølgelig rigtig meget. Men... Så vi er kun... Vi er 8 personer. Og det synes jeg også, det er fint nok, for jeg elsker at holde jul med min moster, min onkel og min kusine og sådan noget. Så plejer deres, min kusiners kæreste, det plejer sådan også at komme sådan i løbet af aftenen, så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Og vi har sådan en tradition af hver sådan, for eksempel i det her år, så holder vi jul herhjemme, og så næste jul, så holder vi det så ved min moster og min onkel. Og så i år, så bliver det så hjemme ved os, og jeg glæder mig sindssygt meget, og jeg har lige hjulpet min far med at støvsuge og sådan noget, så det var bare super godt, og så var jeg lige på bad. Men nu skal vi selv lægge noget makeup, og hvis I kan høre noget fjernsyn, så er det bare lige fordi, jeg ser film. Men jeg synes også bare, at december, det er gået sindssygt hurtigt, altså sådan virkelig hurtigt. Nu har jeg lidt makeup her. Jeg synes bare, at december er gået mega hurtigt op. Ja, yeah. Jeg har ønsket mig sindssygt mange gode ting, synes jeg, altså til julegave. Blandt andet en mikrofon har jeg ønsket mig til kameraet her. Og jeg har ønsket mig sådan nogle softbox og sådan noget. Og jeg kan ikke se så godt i det her. Jeg tager et lille spejl i stedet for. Jeg har ønsket mig en softbox og et mikrofon og sådan noget. Fordi at, ja, nu synes jeg, at jeg begynder sådan at tage, hvad hedder det, YouTube sådan lidt mere seriøst. I forhold til der, hvor jeg startede, der var det jo bare sådan for sjov. Men nu synes jeg virkelig, at jeg begyndte sådan at bruge meget tid på YouTube. Så derfor så har jeg tænkt mig at ønske mig sådan nogle professionelle ting til mit YouTube-halløj. Så jeg håber selvfølgelig, at jeg får de softbox og... mikrofonen. Altså mikrofonen, det er nok det, jeg højst sådan gerne vil ønske mig. Fordi jeg synes, jeg vil bare gerne have bedre lyd. Hvor i nu, der bruger jeg bare mit kameras lyd, og det er virkelig, virkelig dårligt. Så jeg håber selvfølgelig, at jeg får det. Der er rigtig mange traditioner sådan om, hvad man skal spise, sådan om, når det er jul. Og herhjemme, der spiser vi faktisk sådan lidt forskelligt. Vi spiser sådan flæskesteg og and. Jeg tror mest, det er sådan, at and mine forældre, de gør kan lide. Så jeg tror, det er det, vi mest sådan spiser herhjemme. Så ja, og jeg har også fået købt julegave til mine forældre og alt sådan noget. Det var sindssygt godt. Altså, alt det bare gået ligesom, jeg havde sådan regnet med, sådan med at få købt gaver til mine forældre og sådan noget. Så... Ja, yeah. Og jeg har også købt gaver til min bror og alt sådan noget. Det er super godt. Og vi har også sådan en tradition herhjemme, at hver sådan juledag eller julemorgen, så får vi sådan en gave herhjemme, mig og min bror. Og jeg kan lige vise jer, hvad jeg har fået. Hvor er de her? Okay, det jeg har fået, sådan da jeg vågnede, det var den her kalender her, for den her ønsker mig. Jeg synes, den er mega pæn. Sådan en 2018 kalender, hvor der var sådan alle mulige i. Sådan, ja, en helt normal kalender, den ser ud. Så ja, og det er så 2018, jeg først skal bruge den. Ja. Og så fik jeg nogle øreringe. De går ikke fra Henrik Ørsnes, de er fra Føtex af, men det er sådan nogle her margueritter. Jeg ved ikke, jeg synes, de er mega pæne. Ja, så... Ja, det var det, jeg fik i sådan en morgengave, eller hvad vi kalder det. Ej, jeg glemte at putte creme på. Okay, jeg tager lige noget creme på først, fordi det er meget vigtigt, at man lige putter creme på. Så det gør vi lige. Jamen, jeg glæder mig bare mega meget til jul. Jeg kan slet ikke vente med sådan det der bare med sådan at komme i gang og alt sådan noget. Det kan jeg bare slet ikke vente med. Okay, ja. Altså, det bedste ved jul, synes jeg, det er, altså ja, selvfølgelig det familie og sådan noget, men det er virkelig også bare sådan at se en julefilm og ligesom bare gå og hygge og sådan. Ej, det er simpelthen det bedste i verden. Så jul, det er... It's good. Okay, nu tænker jeg, at vi lige skal have noget puder på. Og jeg har lige købt den nye puder fra Maybelline, eller den her Fit Me, et eller andet puder noget, som til sådan her. Ja, og den kostede bare 10 kroner i Føtex eller sådan noget. Det var mega excited. Men ja, jeg har heller ikke rigtig sådan fået snakket sådan så meget her på min kanal omkring, hvad der lige sker med liv og sådan noget. Altså, ja, altså nu skal jeg jo til at tænke på eksamener og alt muligt sådan noget fis der. Åh, nej, jeg hader bare det. Jeg havde bare tanken om, at jeg skulle tænke på eksamener og alt sådan noget. Fordi at, ja, man bliver bare så nervøs og sådan, når man tænker over det. Fordi jeg går jo i 9. klasse, hvis jeg der er ikke nogen af jer, der vidste det. Og jeg synes bare, at det piner os bare med eksamen. Ej, husk nu dit og husk nu dat. Altså, tag det nu bare roligt, okay? Altså, vi har nok at tænke på her i 9. klasse. Altså 9. klasse, ja, det synes jeg, det er hårdt. Jeg synes, det er hårdere end 8. klasse. I 8. klasse og sådan noget, der tænkte man ikke sådan rigtig over sådan,
hvor hårdt det var. Det gjorde jeg i hvert fald. Jeg tænkte ikke over, hvor hårdt det var. Men jeg synes, efter man er kommet ind, så tænker man lidt mere over, sådan, hvad man siger i timerne og alt sådan noget. Så derfor så synes jeg også, det blev hårdere. Også med lektier og alt sådan noget. Så ja, jeg glæder jer til 9. Okay, jeg glæder jer til 9. Fordi altså det, når man kommer med 9. så går det virkelig op for en, at man, nu skal man til at tage det seriøst. Ja. Det er først i 9. hvor jeg sådan virkelig har tænkt sådan, wow, okay, 9. klasse det er virkelig vigtigt for mig. Så ja. Og sådan der med uddannelse og sådan noget, eller hvad for en uddannelse jeg skal på, eller sådan gymnasium, eller hvad man hedder. Der vil jeg rigtig gerne på, eller der vil jeg rigtig gerne tage 10. klasse, fordi jeg føler ikke rigtig, at jeg er klar til sådan at komme ud i verden, eller hvad man siger. Jeg er ikke klar til at tage en gymnasiel uddannelse, fordi, altså både fordi, at jeg kan lige så godt sige, at jeg får ikke gode nok karakterer til at komme på gymnasium. Men det er jo også helt fint, for jeg er klar til at komme på gymnasium. Jeg synes, det er et alt for stort skridt. For mig er det i hvert fald et for stort skridt til at lige pludselig at gå fra 9. klasse og til så til gymnasium. Altså, jeg kan næsten ikke klare 9. klasse, så kan jeg se, at jeg overhovedet ikke klarer gymnasium. Der er rigtig mange af mine venner, der tager gymnasiet, og de synes, det sådan er fint nok og sådan noget. Men jeg vælger simpelthen bare sådan at tage 10. bare lige for at få et år mere lige, så man virker, at man er klar. Og det har jeg faktisk også snakket om, det med uddannelse og sådan noget, i en anden video. Så. Ja, nu vil jeg farve min øjenbryn, og jeg bruger den her fra Essence. Ej, hvor er der godt nok gul, det her lys. Det er også fordi, der er så mørkt udenfor. Hvorfor kan det ikke sne, altså? Men jeg bruger den her eyebrow gel fra Essence, og den har jeg bare brugt i mega lang tid. Jeg elsker den, synes jeg meget. Og så bruger jeg en børste. Jeg bruger faktisk lige 2 børste. Først så bruger jeg lige en spoolie her. Jeg kan overhovedet ikke se noget. Jeg føler også bare sådan, at jeg har sådan slet ikke lagt nogen video op her på det seneste stykke tid, fordi jeg har ikke rigtig haft nogen video for at slage og sådan noget. Jeg har virkelig bare stået stille, og sådan, jeg hader, når man ikke sådan kan finde på video for at slage. Jeg hader det så meget. Så derfor så har jeg heller ikke rigtig sådan haft lyst til sådan at finde videoer til jer. Det kan også sådan, altså selvfølgelig, jeg skal jo ikke stå og sådan og virke sådan mega, ej, hun lægger slet ikke video op eller noget. Men der er bare nogle gange, hvor man bare virkelig sådan bare ikke gider at lægge video op. Og det har slet ikke noget med at gøre, at man stopper eller et eller andet. Det, altså det er ligesom, at jeg har helt glemt at blande det her ud. Upsie. Altså det er ligesom hvis sådan, at man det er for eksempel til fodbold eller et eller andet. Så kan det også godt være, at der er nogle gange, hvor man bare ikke gider op, eller man ikke magter. Og sådan er det altså også med YouTube, fordi altså det er jo ligesom, altså på en måde så er fodbold jo ligesom YouTube, fordi det er jo en hobby. Og nogle gange så har man heller ikke bare lyst til at sætte sig ned og filme en video. Og sådan har jeg haft det. Jeg har ikke haft lyst, og jeg har ikke haft tid. Jeg har haft sindssygt travlt her i december, sådan med både gaver og alt sådan julestress og sådan noget. Og så har jeg også lagt syg i sådan 4 dage, eller sådan noget, hvor jeg bare har været syg. Havde feber og alt muligt. Så ja, det er også derfor, at det, altså det der med at ligge syg, det er virkelig bare noget af det værste. Og så er det meget svært at komme ovenpå igen, føler jeg, efter man har været syg, og så lave en video og sådan noget. Jeg har haft rigtig mange videoidéer i hovedet, men jeg har ligesom ikke magtet at lave dem. I går der var jeg fx i byen med min veninde, og vi hyggede os rigtig meget, og jeg havde tænkt mig at lave en vlog og sådan noget, fordi altså, ja, jeg kan godt lide at lave vlogs og sådan noget, men jeg tænkte også bare, ej, jeg magter ikke og sådan noget, og ja, det var bare sindssygt træls og sådan, men ja. Nogle gange så skal der også bare være plads til, at man ikke magter noget, altså. Og det har jeg ikke. Jeg har ikke magtet at lave videoer. Helt konkret og rigtigt, jeg har ikke magtet at lave videoer. Men det er også helt i orden. Nu er jeg sådan klar igen. Jeg er klar til at lave flere videoer, men det kan selvfølgelig ikke kun hjælpe med jeres hjælp, fordi at jeg har ikke nogen videoidéer, så jeg synes, jeg er helt tom for idéer. Altså, lige nu der tænker jeg, at jeg skal til at lave et julegavehaul. Og det gør jeg jo også, fordi at, ja, det er en video, som der får rigtig mange views, og det er en video, som mange rigtig godt kan lide, så ja. Så det kommer i hvert fald, jeg laver nok det i morgen og sådan noget. Og så kommer den her video op i dag, den 24. december, fordi ja, jeg vil gerne have, at den skal op i dag, fordi du er jo ikke, at jeg lægger den her video op næste dag. Altså anden juledag, det er lidt mærkeligt. Men nu vil jeg lægge lidt mascara, og så er vi snart ready. Og det her det er faktisk bare min hverdags makeup, så det er faktisk ikke det helt store. Men jeg kan også lige sige, hvad jeg sådan skal have på til, hvad hedder det, juleaften i aften. Hvad er klokken egentlig? Klokken den er 11:30, så der er stadig lidt tid til, at vi får gæster. Vi får gæster klokken 6, og jeg glæder mig overdrevet meget. Ej, det bliver så godt. Det bliver bare så godt med gaver, pakkespil, og ej, jeg elsker virkelig pakkespil. Det er det bedste i verden. Jeg har også taget min mascara her fra MAC, men ja, det jeg skal have på, jeg er lidt sådan ude, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have på. Altså, jeg tænkte sådan lidt en kjole, også, men jeg er virkelig ikke kjoletypen. Virkelig, jeg hader kjoler, fordi jeg ved ikke, hvorfor jeg gør, jeg hader bare kjoler. Men jeg synes, altså den kjole, jeg har fået af min veninde, jeg synes bare, den er så pæn og sådan.
Okay, mit kamera det gik lige i stå, fordi videoen den var over, hvad hedder det, 12 minutter. Så jeg aner ikke, hvor jeg er kommet til, men jeg tror bare lige at forklare, hvad det var, jeg skulle have på til juleaften. Og det, jeg skal have på til juleaften, det er en bondekjole, eller jeg ved ikke rigtigt, om det skal være den. Men jeg vil selvfølgelig gerne have kjole på, fordi det synes jeg, man skal have, når det er sådan fest og sådan noget. Men jeg ved det selvfølgelig ikke. Det ender sikkert bare med, at jeg tager sådan nogle bukser på i stedet for. Og det sidste, vi tager på mig i dag af makeup, det er simpelthen highlighter. Og jeg tager den her fra W7. Den er mega god, synes jeg. Jeg har faktisk også en anden en fra Elf, den jeg hellere har på. Where is det? Hvor er den hen? Der var den. Den brugte jeg rigtig meget af, den her Elf Fake Blush. Den er mega fin. Og så tager jeg den her børste og bare lige putter lidt highlighter på. Men ja, altså jeg tror ikke rigtig, der er så meget at sige, ellers så går det sgu meget godt, altså sådan, ja, det går rigtig godt. Der er ikke så meget at sige der. Altså jeg skal nok lægge en masse video op, altså det lover jeg, jeg skal nok finde ud af, hvad jeg skal lave. Altså, den sidste video, jeg lavede op, den der, hvad jeg godt kan lide at lave i julen, jeg synes, det var sådan en meget sådan, en ny video, jeg har lavet, eller det er sådan meget nyere video, jeg laver, sådan. Fordi jeg synes ikke rigtig, at min kanal den er så personlig, men jeg synes mere, det er sådan, hvor jeg bare laver hauls og sådan noget. Hvor jeg gerne nu vil gerne lave sådan flere personlige videoer, hvor jeg ligesom viser lidt omkring mit liv og sådan noget. Så det håber jeg selvfølgelig, at I gerne vil have flere videoer af. Og sådan nogle her videoer, hvor jeg bare sidder og snakker omkring, hvad der lige sker og alt sådan noget. Så ja, vi vil lige tage noget fixerblush på. Fixerblush. Okay, det er det sidste, vi tager på i den her video. Hvor bliver min spejl? Okay, vi tager det off spejl. Sådan der, og du. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og at I synes, at det var lidt sådan hyggeligt, ja. Men ellers så ses vi jo selvfølgelig i min næste video, som bliver et julegavehaul, og det glæder mig rigtig meget til, at den kommer ud. Så ja, vi ses i lige bare i min næste video. Hej hej!